Hej alle sammen og velkommen tilbage til Hårdspil Invest, hvor jeg i dag vil forklare om nogle af de nye ting, jeg har tilføjet til min månedsopsparing, hvorfor jeg har gjort det, og hvorfor de passer ind i min strategi som begynder. Men ellers skal vi bare komme i gang med videoen. Min strategi lige nu, den er egentlig ret simpelt. Bred spredning, lav omkostninger og så et langsigtet fokus. Jeg prøver ikke sådan at tage markedet, jeg prøver egentlig bare at købe hver måned, og så håbe på, at det stiger over den længere bane. Og så selvfølgelig skabe struktur ved at købe mange investeringsforeninger, der går meget globalt. En af de nye ting, jeg har tilføjet til min portefølje, det er Spar Invest globale aktier. Dem har jeg købt 10 af for en GAG på 187,30, og hvis I ikke ved, hvad GAG det er, så er det en gennemsnitlig anskaffelseskurs, hvor den så er på 187,30 kroner, og hvor I kan se kursen lige nu, den er på 188,65. Så det er altså på en kursgevinst på allerede på 13,5 kroner. Så den vil jeg egentlig bare lige forklare lidt om, hvorfor at jeg har begyndt at købe den. I kan se, jeg har ikke købt op i Stium, og det er der også en helt anden grund til, men det forklarer jeg lige nu. Hvis vi går ind på Nordnet her, så kan vi se, at den jeg har brugt her den seneste måned, det er altså, jeg har brugt for 2.500 kroner inde for Spar Index. Og det er faktisk ikke reelt, jeg har kun brugt for 2.000 kroner cirka, fordi jeg også lige skulle have plads til at også kunne købe op i Strategy. Men altså, jeg har brugt for 2.000 kroner på månedsopsparingen, og det har jeg egentlig gjort, fordi at Spar Index her, den kan jeg rigtig godt lide, fordi den ligesom giver et udbyttebetaling for andel man har. Lige nu så har jeg kun 10 andel, så det er kun 30 kroner jeg får, men man kan sige, at jeg når forhindret at investere en masse mere i den, hvor man så kan sige, at jeg er nok lidt for nybegynder til kun at kunne investere i Stium, fordi skatten i Stium, den er simpelthen alt for indviklet til mig. Selvom jeg har prøvet at forstå den mange gange, så synes jeg bare, at jeg helst vil gøre det lettest for mig selv, og derfor vælger jeg altså at købe op i Spar Index her. Og det er egentlig fordi, der vil jeg skatten. Skatten den kommer, når jeg sælger den, det er der den er realisationsbeskatning, og det er som sagt de her 27%, medmindre jeg har et stort nok afkast, det bliver 42%, men det kan jeg egentlig meget godt lide, fordi så vil jeg lidt ligesom, at skat de også selv indberetter det, så jeg skal egentlig ikke gøre noget her, når jeg sælger det, fordi skat de selv indberetter det til, det hedder Nordnet, de selv indberetter det til skat. Så det er i hvert fald en af de grunde til, at jeg har købt Spar Index, men jeg ved godt, at den er 50% i årlige omkostninger, mens Stium her den kun var 0,30%. Men jeg synes stadig, at det er fornuftigt for mig, fordi skat, det skal bare være nemt for mig, og det er noget, jeg vægter meget højt, når jeg skal investere. Og en anden en, som jeg også har købt, det er Strategy-aktien her. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det altså den her, der følger Bitcoin rimelig meget. Og Strategy-aktien her, den har jeg egentlig købt, fordi at den er faldet rimelig meget, Strategy-aktien her. Den ligger cirka på det samme. Den ligger på 133 nu, det gjorde den, ja, i hvert fald også i 2024, og det gjorde den også helt tilbage i februar 2024. Så man kan sige, at der er gået et helt år, og så håber jeg egentlig bare lidt på, at den ligesom vil stige igen om nogle år. Selv hvis den falder, bliver ved med at falde, hvis den vil sige, at den var der, og så faldt længere ned, så vil jeg ikke sælge, da jeg er langsigtet, så jeg venter med at sælge til den ind, så har stiget prisen igen. Men altså, ja, det er egentlig de to, jeg har købt, og det er egentlig lidt, fordi jeg prøver ligesom at sprede min investering lidt ud. Jeg vil også gerne have lidt risiko, og det får jeg her med Strategy, så jeg kan få et lidt større afkast, eller jeg kan få et større minusafkast. Men den lige så lidt risiko, den tør jeg godt at tage, da det kun er 1.600 kroner, jeg har købt for. Og marken, det kan som sagt falde, efter jeg købte den. Den er steget lige nu her, men i hvert fald så prøver jeg, jeg har ikke planer om at købe op i Strategy igen i næste måned. Der fortsætter jeg stadig med Spar Index globale aktier, fordi jeg gerne ligesom vil have størstedelen af min portefølje til i hvert fald at skulle følge
i hvert fald 80%. Så næste måned, det bliver i hvert fald med Spar Invest, jeg køber op, hvor krypto så gerne vil have den mellem 5 og 10%. Fordi jeg synes, investeringsforeninger, det er det mest sikre. Men ja, I kan nok også se, at jeg har lavet lidt om i porteføljen. Jeg har fået lavet den her graf, så jeg har fået lavet det her, som ligesom viser, hvor meget der går til investeringsforeninger. Det er de her 2 år, og så ja, de sidste 20,8%, det er altså krypto. Som ligesom, jeg gerne vil have et godt overblik, når der er investeret, ligesom for at se, hvor meget jeg bruger, og hvad jeg bruger pengene på, og hvad jeg måske skal bruge pengene på i næste måned i stedet for. Jeg laver som sagt den her månedsopsparing hver måned, hvor jeg ligesom lidt forklarer om, hvordan den sidste måned er gået. I kan også se her, at næste måned der planlægger jeg for at købe for 2.500 kroner. Det bliver til cirka 13 andele, fordi der er lige 50 kroner, som ikke bliver spildt, men jeg kan i hvert fald få for 13 andele lige nu, som det ser ud til, hvor kursen den er på 1,8865. Men ja, det er lidt mine tanker omkring det hele. Lige nu så skal jeg nok lade være med at kigge ekstra meget herinde, fordi at kryptoen her, det er jo den, der stiger rimelig meget. Vi kan sige her, hvis man kigger her, bare på den sidste uge, så stiger den og falder den helt sindssygt. Man kan se her, da jeg købte den, så gik den op med 2%, og så ned med 1,8%, og så helt op med 7,5%, så den kommer virkelig til at have store ændringer herinde i min portefølje. Så jeg skal nok blive bedre til lige at lade være med at kigge så meget på markedet og blive nervøs for, om det nu går godt. Og grunden til, at den står herinde til kun minus, at jeg går ned i minus, det er simpelthen fordi, at den kan ikke helt følge med herinde. Det går simpelthen for hurtigt her, så den tager cirka hver 20. minut cirka at investere, eller opdatere hedder det, herinde hver 20. minut. Så generelt skal jeg nok bare blive bedre til ikke at kigge for meget herinde, da det virkelig kan syge mig, i hvert fald selv. Nogle gange så tænker jeg, at det går meget dårligere, end det faktisk går. Jeg kan jo se, at jeg er jo egentlig oppe med 134 kroner. Så jeg skal måske, nu siger jeg det igen og igen og igen, men jeg skal bare blive bedre til ikke at kigge så meget på det. Men ellers så håber jeg egentlig bare, at I har lært noget. I må meget gerne skrive i kommentaren, hvad det tænker jeg at se i næste video. Om det er nogle aktieanalyser, om det er mine tanker omkring noget, om I gerne vil have en ugenlig opdatering også. Men ellers egentlig bare, hvad I godt kan lide at se, det kan være alt. Jeg oplever det som sagt, det I gerne vil se, så skriv endelig, hvis der er noget, I godt kunne tænke jer at se. Men så håber jeg egentlig bare, at I har lært noget. I har synes det var lidt spændende at kigge, hvorfor jeg har valgt at købe op i nogle nye ting ind på månedsopsparing. Det skal lige siges, at det er kun den her Spar Invest, der er købt op i på månedsopsparing, der Strategy ikke er derinde. Men ja, ellers håber jeg bare, at I vil følge min rejse her. Jeg prøver som sagt at ramme 1 million kroner i afkast. Lige nu så er jo som sagt kun 1 måned inde, men altså jeg håber, at I vil trykke abonner, hvis det er noget, I gad at følge med i. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video.